Bruger vi nutidens digitale muligheder til at skabe fremtiden? Min datter på 3 år er vokset op med iPads og smartphones. Hun kan ikke forstå, at vores fjernsyn ikke fungerer på samme måde som iPad'en. For hende er touchscreens helt naturligt. Da jeg selv var 3 år, var DR1 den eneste tv-kanal, og mobiltelefonen fandtes slet ikke. Det var først omkring 1980, at den første bærbare mobiltelefon kom på markedet, og de vejede over 11 kilo. De mange digitale muligheder, der findes i dag, rummer et stort potentiale i forhold til undervisningen i folkeskolerne. Vi er gået fra tavle til tablets. Digitale læremidler kan være med til at højne kvaliteten af undervisningen, fordi det motiverer eleverne og inddrager dem aktivt i undervisningen, og fordi det gør muligt at tilpasse læringen på den måde og i det tempo og på det niveau, der passer til den enkelte elev. Nye digitale læringsformer kan altså være med til at styrke elevernes faglighed og ruste dem bedre til fremtiden. Animation og visualisering kan blandt andet være vigtige redskaber i danskundervisningen, fordi animationsmediet er eminent til at konkretisere og sætte billeder på eksempelvis en tekst. For at imødekomme de nye muligheder har regeringen og forligspartierne lagt op til, at IT-undervisningen skal fylde mere på læreruddannelserne. Det er helt afgørende, at vi styrker lærernes kompetencer i forhold til at bruge IT som pædagogisk redskab.